Jeg hedder Randy og er SPS-koordinator på Lønmark Horsens. Det, at vi giver SPS på hold, kan være en af mange handlemuligheder, som vi har for at støtte eleven i at nå længst muligt i sit uddannelsesforløb. SPS på hold startede med, at vi deltog i et forsøgsforløb. Forsøgsforløbet ville vi rigtig gerne være med i, fordi vi kunne se, at den støtte, vi gav, ikke nødvendigvis var optimal. Vi fik ikke brugt støttetimerne, og eleverne fik ikke nødvendigvis den støtte, som var mest optimal for, at de kunne gennemføre deres uddannelse. SPS på hold startede vi med at give nogle helt konkrete forløb, for eksempel i stresshåndtering, i integreret kalenderfunktion. Alle de ting, vi kunne se, der kunne ligge, som kunne være gængs for alle elever, og som vi kunne drage en fordel af at have på hold. Det, der skete, var, at vi så, hvor stor et udbytte alle eleverne fik. Rigtig mange kom og ville gerne bede om lov til at have nogle af deres kammerater med. Og vi kunne se, hvordan det egentlig gjorde, at SPS-støtten blev fuldstændig afstigmatiseret. Når SPS-eleven får SPS i gruppe i forhold til at få det som støtte til en til en, giver det både en social effekt og en synergieffekt i det faglige indhold. Mit navn det er Linda, og jeg er ansat som SPS-lærer og støttelærer. Primært så er det jo selvfølgelig bestemt, at de elever, der er med i gruppen, og de SPS-elever, vi har i hver omfang, de kan håndtere og være i en gruppe og kan få noget ud af også, og kan rumme det her med at få et gruppeforløb. Så det er jo det, der er bestemmende for, hvorvidt det er et gruppeforløb, vi laver. Når der er gruppeforløb, så er det jo oftest, når de laver større opgaver eller laver cases af en eller anden art, at de bliver samlet i grupper, og vi så sidder sammen og gennemgår opgaven og prøver at lægge en struktur for, hvordan opgaven skal løses. Ja. Der er to vinkler på det. Den ene kan jo være, at du kan jo godt være en elev, der har det svært uden at få støtte, kan man sige. Og at du den vej så ved at komme i en gruppe, hvor der sidder nogle SPS-elever, kan få lidt mere vejledning og lidt mere hjælp den vej. Så er der også den anden vej, hvor man kan sige, at SPS-eleverne kan... De får jo også noget ud af socialt, at der kommer nogle ikke-SPS-elever, der er med i gruppen. Ikke også? Det giver noget selvtillid, at man kan være en del af en gruppe, og man faktisk kan løse en opgave sammen med andre, fordi det er ikke alle, der har den oplevelse med fra folkeskolen af. Det kan også være midt i gruppeforløbet, at en elev melder ud, jeg har brug for at have dig for mig selv, Linda. Kan vi lige gå ned, og så går vi ned en time måske og snakker og går tilbage til gruppen og er så der igen, ikke? Bestemt. Der er bestemt SPS-elever, der er meget lettet over at opleve, at de ikke er alene med det her problem, og at de oplever også, at der er andre, der har det lige så svært. Og ofte så har de jo en masse erfaring med, hvordan de skal takle deres udfordringer, så de er også en utrolig stor hjælp for hinanden i forhold til at takle det her. Hvis man har social angst, hvad skal jeg gøre, når jeg skal gå ind i auditoriet, og alle de her mennesker sidder her, ikke også? Jamen, så kan der sidde en ved siden af og sige, jamen, jeg kender det godt, jeg gør sådan og sådan, ikke? Jamen, så er jeg ikke alene om det. Så er jeg ikke alene om at være ordblind og har behov for den her hjælp. Og jeg behøver ikke være flov over det. Jamen, det er jo, man kan læne sig lidt op af hinanden og støtte hinanden i det, hvis der er noget, der er svært. Det er jo ikke kun svært for mig, det er jo også svært for de andre. Og ved at vi hjælper hinanden igennem det, det er jo også en ekstra støtte. Det er faktisk lidt blandet, hvem jeg får hjælp fra. Det er både de andre elever og SPS'en. Det er en sårbar gruppe, vi arbejder med, så jeg synes, det er meget vigtigt, at man holder fokus på den enkelte og ikke går ind og siger, at nu skal vi køre gruppeforløb her. At man hele tiden lader det være bestemt af elevens behov.